Alfred. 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 Hvor er han henne? Det ved jeg ikke. Har du set ham? Nej. Han var her lige før. Nå. Jeg har ikke set ham. Nå. Så må vi lede efter ham. Du leder derover, og jeg leder her. Okay. Måske er han faldet ned på jorden. Ud over kanten, mener du? Ja, din dør. Ja. Så vi må flyve ned og hente ham. Vi må lede efter ham. Ja, vi flyver. Vi flyver nu. Nej, ned på vores rumtallerken. Okay. Kom, herop. Okay. Så flyver vi. Okay. Er klar, så hopper vi. Okay. 1, 2, 3. Alfred. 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 Alfred, kom så her. Vi skal hjem og Åh, have jeg er kartofler. bange. Jeg sidder heromme bag ved lysestagerne. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Hvor? Hvor er du Her henne? er jeg. Jeg kan ikke se dig nogen steder. Her er jeg. Alfred, kom så frem. Jeg er bange. Kom og hjælp mig. Kom og hjælp mig. Vi gider altså ikke lege gennemlege mere. Kom og tag mig og hjælp mig. Nå, der er du. Du skal jo bare lige filtre dig ud. Okay. Er jeg fri nu? Ja. Ja, kom så. Vi rejser hjem. Jeg vil ikke være her på jorden. Ja, selvfølgelig gør vi det. Okay, vi tager flyvemaskinen. Den kommer her. Yeah! Er I Jeg alle elsker at klar? flyve. Så flyver vi. 3, 2, 1, nu. Woo! Fantastisk. Hjemme igen. Vi er hjemme. Dejligt. Ude Tak skal godt. I have. Ude godt og hjemme bedst. Så, nu skal vi hen og spise. Nu skal vi holde en fest. Slut.